Det her, det er det sidste billede af min far, lillebror og jeg, inden at jeg mistede dem. På min lillebrors 5-års fødselsdag, der havde min far spurgt, om han måtte komme til fødselsdag nogle timer før alle gæsterne, hvor at han så skulle fejre min lillebror sammen med hans ekskone alene. Og da han har været der forholdsvis kort tid, der og Mark, han har, min lillebror har åbnet alle sine gaver, så siger min far, han har en sidste gave. Og det er så en bombe, hvor at min far vælger at springe huset i luften og tage min lillebror med sig. Hvad end du tror, så elsker jeg dig meget højt. Kys fra din far, Bjørn. Jeg sidder med min fars afskedsbrev, som er et af de helt klassiske fra ham, som er et diddelkort. Sådan et, hvor du vipper det, og så skifter det, hvor der står, du er den mest funklende af alle himlens stjerner på. Så min fornemmelse er i hvert fald, at det er en far, der skal igennem. Ude og hjemmes klærvoyant Selma Ambirk skal i dag besøge Maja, som ønsker kontakt til sin afdøde far og lillebror. Maja var kun 9 år, da hun i 2005 mistede dem begge i en frygtelig tragedie. Selma kender ikke Maja i forvejen, og hun har ikke fået oplyst noget om familiens tragiske skæbne. Allerede i bilen på vej mod Majas hjem, fornemmer hun dog en åndelig tilstedeværelse, som kan være relateret til Maja. Han viser mig en granat, og jeg er lidt i tvivl om, hvad det er, jeg skal have vide med den granat. Så min umiddelbare fornemmelse var, enten så var han spræng ekspert, eller også så er der en historie i forhold til den granat. Eller en bombe. Nu bliver rettet. Bombe, granat. Hej. Hej. Majas mor, Susanne, deltager også i seancen med Selma. Hun har været ved sin datters side i alle årene, og i dag er ingen undtagelse. Jeg skal lige prøve at sortere, fordi jeg har i hvert fald 4 stående, der rigtig gerne vil igennem. Så det, jeg egentlig mærker, det er en mand. Og sådan som han viser mig, så vil jeg sige midt 30'erne. Faktisk en rigtig pæn mand og meget høj. Også lidt muskuløs, sådan som han viser mig. Og han er sådan meget... Jeg arbejder lige med min kvalme samtidig, fordi jeg har også kvalme lige nu. Han er sådan meget... Hvad hedder sådan noget? Målrettet. Han er meget målrettet og måske lidt firkantet i sin personlighed. Vil det give mening i forhold til den, I gerne vil have igennem? Min, og nu siger han far, så vil det give mening, at det er din far? Ja. Ja. Og han siger sådan meget stolt, det er min datter, der sidder derovre. Og så får jeg gåsehud, så jeg bliver lige ved det et øjeblik. Der er en enorm stolthed, og samtidig så får jeg også rigtig meget dårlig samvittighed. Og det han siger til mig, det er, og nu taler han rigtig hurtigt, jeg har måttet tage nogle valg i livet, som jeg ikke har været stolt af. Det bliver han ved med at gentage over for mig. Han viser mig også et brev. Og i bilen, der var min fornemmelse, at han begik selvmord. Vil det give mening? Ja. Og han har efterladt et brev. Ja. Hvad end du tror, så elsker jeg dig meget højt. Kys fra din far. Jeg er hjemme med min mor og morfar og går ind i køkkenet for at hente nogle flere godbidder til deres hund, som jeg leger med ude i haven. Og hører egentlig sådan en trafikmelding, den her lyd, der kommer, når der er en trafikmelding og sådan noget. Men en besked i radioen omkring, at der er sket en eksplosion på Brunbergranken 18, og at en dreng, lille dreng eller et barn, tror jeg, de siger, og en mand er kommet til skade eller omkommet. Min mor siger egentlig, at nej, det kunne ikke være Bjørn, det kunne ikke være min far. Og min mor ringer så til min fars mor, og hun tager bare telefonen og svarer, at det er så forfærdeligt, det er så forfærdeligt. Og så ved de jo godt, at det er min far. Og på det tidspunkt tror jeg ikke, der er nogen, der helt er sikker på, at det her det er med vilje. At det var bevidst.
Jeg tror ligesom, at der var ikke nogen, der havde forventet, at det kunne ske. Altså. Og så kan jeg huske, at vi efter noget tid får pakket mine ting sammen med min mor og morfar og kommer hjem. Og så sidder jeg i sofaen derhjemme, og min mor kommer ind med et afskedsbrev fra min far. Hvor jeg så spørger hende, om hun tror, at det var med vilje. Og hun siger, at det er de ved at finde ud af nu, om det var noget, han havde gjort. Altså, han tager fuldstændig ansvar for det hele, men han prøver bare at forklare, at han var et dårligt sted i sit liv. Jeg fik vist de der dog tags i bilen, jeg ved ikke, hvad de hedder på dansk, så har han været soldat. Ja. Og han siger det med sådan en stolthed i stemmen. Du har ikke sagt et ord, der ikke passer. Men han var også udstationeret, fordi nu viser han mig en række lande. Men jeg føler, det er langt tilbage, så det er sådan noget Irak. Var han udstationeret i Irak? Ja. Okay. Men det, jeg ikke kan forstå, var han også udstationeret i Holland, for at få vist de der træsko? Ja. De der træsko? Ja. Okay. Nu hører jeg Jørgen, så vil det give mening, at der er en Jørgen? Det er ikke ham, der hedder Jørgen, vel? Nej. Er det bedstefar? Morfar. Det er morfar. Og han siger til mig, jeg kom bare lige for at sige hej. Jeg kan ikke få fat i, hvad han... Nå, det er godt. Ja. Og jeg har det godt, siger han også. Jeg har det godt, hvor jeg er nu, og jeg har fået fred. Det er rigtig vigtigt, at han lige kommer ind og siger det. Men han siger også, at det er vigtigt, at der er nogle andre, der kommer ind. Så jeg prøver lige at mærke. Jeg har nemlig en meget ung sjæl også, og jeg kan ikke finde ud af, hvor han hører til henne. Det kan I godt. Det kan I godt. Så det giver også mening med et barn. Ja. Altså, han står sådan lidt i baggrunden og kigger lidt. Mm. Og egentlig er han ikke særlig stor. Nej. Så kan vi sige, hvad alder han cirka er? Ja. Omkring 5. Han var 5. Han var 5? Ja. Okay. Men han står med... Okay, men så må det være din bror. Fordi han står med din far i hånden nemlig. Og han er sådan lyshåret. Altså sådan lidt pjævset hår, eller sådan. Ja. Men han siger bare ikke særlig meget. Og nu siger din far, jeg skal sige, at han har det også godt. Men nu viser han mig et flag. Altså, ligesom det er, at... Så er der noget med juli måned. Ja, det skete den 21. Okay, fordi han viser mig juli måned og så et flag. Så altså sådan et fødselsdagsflag? Fødselsdagsflag. Ja, det skete på min lillebrors 5-års fødselsdag. Og han tog livet af sig selv. Og min lillebror den 21. juli til min... Bors fødselsdag. Okay. Og mig, jeg skulle have været. Ja. Med til fødselsdagen, det lavede han om. Min lillebror og jeg og min far og min papmor skulle fejre min lillebror først, og alle gæsterne skulle komme sådan omkring middagstid. Aftalen var, at de skulle komme kl. 12, og det her det sker kl. 11.18, så vidt jeg husker. Hvor at min far så 2 dage har lavet planen om til, at jeg først skal komme samtidig med alle andre. Jamen, der er 2 aspekter i det. Enten så har jeg haft den følelse af, at han ønskede ikke mig. Han ønskede ikke, at jeg skulle være en del af det. Og jamen, ellers så har det jo været den her sådan lidt skræmmende af, gud, jeg kunne lige så godt have været der, hvis han egentlig bare ikke havde tænkt så meget over tingene. Jeg tror, at jeg egentlig bare lidt har sluttet fred med, at det var hans sidste familie, som han så valgte at samle. Så der var jeg ikke en del af. Jeg hørte til min mor. Han siger faktisk undskyld for rigtig mange ting.
Men han siger, han bliver ved med at sige, at der er mange ting, som han fortryder. Ja. Som hvis han kunne gøre om igen, det kan han bare ikke. Men han kunne ikke. Nej. Nej, det er også det er den del, han gerne vil have ind, at han magtede det simpelthen ikke. Men det er fordi, jeg får også vist som om, at han var to personligheder med to vidt forskellige mennesker. Mm. Han var diagnostiseret med PTSD. Det og det var han? Ja, okay. Det vidste jeg ikke. Men han blev indlukket, og han blev vred, og blev egentlig sådan meget primitiv i sin måde at leve på. Spise pasta direkte fra en gryde af, i stedet for at bruge en tallerken. Nok sådan noget, de havde tænkt, der er mere naturligt at gøre, når du er udsendt, end når man sidder hjemme i Danmark ved et spisebord. Så jeg tror, det her meget med at tage militærlivet med sig hjem efter en udsendelse. Han fungerede kun i militæret til sidst jo. Jeg er helt overbevist. Det er sindssygt mange, altså, at det er ham. Okay. Mm. Og hvor godt. Det er så præcist. Og morfar. Og morfar. Ja, morfar kom lige også ind. Ja. Og sagde, men der er også en bedstemor. Ja. Så der er også en mormor. Men hende, hun holder sig lidt i baggrunden. Ja, det gjorde hun jo. Så det giver god mening. Mm. Nu vil han rigtig gerne tale til dig, fordi at han siger, at du har haft det rigtig svært. Og han siger, at det er vigtigt, at, og det er jo meget nemt for os at sige, at du ikke trækker dig ind i dig selv. Fordi det, som jeg mærker, det er, at du har været en pige, der skulle meget hurtigt blive voksen. Ja. Og der er sådan en alvorlighed omkring dig. Og han siger til mig, at jeg skal sige, at du skal huske, at nu skal du leve livet. Også selvom der er en bagage, som tynger. Så husk de små glæder i livet. Og han viser mig også, at du har rigtig god forbindelse til dyr. Ja. At der er sådan en form for telepati, eller du kan mærke, hvordan dyr de har det. Og det er ligesom der, du også har fundet glæden, bliver han ved med at sige til mig. Det skal nok ikke være nogen hemmelighed, at selvfølgelig har min mor haft en stor rolle. Og de fleste siger også altid, at det er sjældent, man har en forælder med så få ressourcer, som min far havde til sidst. Altså rent psykisk. Og så på den anden side har han forældre med så mange ressourcer, som min mor har haft, til at sørge for, at jeg bliver okay igen. Men samtidig så er jeg slet ikke et sekund i tvivl om, at jeg havde stået langt værre og haft det langt værre, hvis jeg ikke havde haft hestene. Det med, at jeg havde et ansvar at stå op til hver dag, fordi det kan godt være en gang, men var det svært at komme ud af sengen, når man vågner op og kommer i tanke om, hvad man egentlig er vågnet op til. Så det har bare givet mig rigtig meget at have nogen, der også var afhængig af, at jeg var her. Han siger faktisk, at han har prøvet at komme igennem til dig. Jeg skal lige prøve at finde ud af, hvordan. Når der er mest stille, siger han, så er han der. Og så i dine drømme. Ja. Men tro på, at det er rigtigt. Jeg føler også, at din lillebror prøver at komme igennem der. Han viser mig en lille engel, faktisk. Så engle og din lillebror, det hænger lidt sammen. Ja, jeg siger bare, at jeg føler, at de trækker sig nu, så jeg lader dem slippe. Og så håber jeg, at det har givet jer. Ja. Tak. Velbekomme. Jeg har ingen ord for, hvad de har oplevet, og jeg er slet ikke et sekund i tvivl om, at det er min far og min morfar, min lillebror og min mormor, der har været igennem. Alt, hvad der er blevet sagt, har været så rigtigt, at jeg har ikke rigtig ord for det, tror jeg. Maja er et godt sted i livet i dag, selvom hun stadig sørger over både sin lillebror og sin far. Hun kommer aldrig til at forsvare eller tilgive sin fars handling, men hun ved også, at han ikke var sig selv, da han udførte den. Jeg synes, det er fuldstændig umenneskeligt. Jeg kommer aldrig nogensinde til at forsvare eller tilgive den handling overhovedet. Det skal der ikke være nogen tvivl om, men jeg er også nødt til at have en accept af, at jeg ikke kan ændre, hvad der er sket i hvert fald. Og at uanset hvor meget jeg prøver at forstå det, så kommer jeg ikke til at forstå det.
Jeg tror, man skal være rigtig langt ude og have haft nogle rigtig voldsomme oplevelser for at blive så dårlig, at det er den fornuftige udvej at tage.